Hej, i dag har jeg valgt at anmelde Rene Hjerter. Filmen tager os tilbage til 70'erne, hvor Chris Henriksen lever i. Han er meget sammen med sin ven Willy, og de kan godt lide at se Rene Hjerter. Fordi at han er meget vild med Linda, som er med i Rene Hjerter. En dag så fortæller Ole, en der også arbejder inde på den lukkede afdeling, at Linda hun lever, men hun er bare under navnet Ulla. Derfor vælger han så at tage ud sammen med Willy og lede efter hende. Da desværre dør Willy så hen ad vejen. Filmen ligner ikke noget, som Anders Madsen normalt vil lave. Det er en utraditionel film, der den skifter mellem den virkelige verden, Chris lever i, og en film Rene Hjerter. Det er en kærlighedsfilm og dramafilm. Da Chris gerne vil finde Linda, fordi det er hans store kærlighed. Budskabet er nok, at man skal gå efter drømmen. Okay, vurderingen er, at jeg synes filmen er dårlig, fordi jeg ikke kan lide den. Okay, jeg synes filmen den er ikke noget for mig. Den veksler mellem virkelighed og film. Det synes jeg er lidt dårligt. Jeg gav den 3 stjerner. Jeg synes den er okay, det der jagten på at Linda, og det er dog alligevel ret spændende, når han leder efter den og sådan noget. Faktisk ret god. Det var tak for denne gang. Vi slutter for den her